Der er læge til stede. Han er væk. Nogen i min kasse, i min casino, har dræbt min bambino. Du, Sasha Mitrovic. Min advokat, de har mødt en allerede, frøken her, Alessandro. Er denne her for mig, min højre hånd. Og Arnold Henriksen. Det var til mig. Jeg kan ikke stole på dem. Derfor jeg vender mig til jer. Hvem har dræbt min bambino? Jeg synes, at stemningen var rigtig gennemført, og der er en rigtig god flow i handlingen, for ligesom alle med. Aften fløj jeg stadig. Det har været planlagt ned til mindste detalje. Folk har jo taget pænt tøj på, gjort noget ud af det. Det er fedt. God til at ryste folk sammen. Vi hyggede os og fået snakket med dem, der sad ved bordet, selvom vi ikke kendte dem i forvejen. Og dejlig mad. Så havde man kommet i gang med sin detektivrolle, så fik man lov til også at komme i gang med noget andet. Komme ud og spille noget poker, lære det, hvis man ikke havde lært det. Og stor ros til alle, skal vi kalde dem skuespillere. Det har været, ja, de var virkelig med til at vi kunne leve os ind i de roller, vi nu havde. Virkelig fed aften. Hyggeligt. Og den skal jo afsluttes med den klassiske parlerscene, som i hver Agatha Christie-roman, hvor man konfronterer den skyldige. Det er altid godt. Ja. Så vi vil i hvert fald sige tak for den her gang. Ja, og anbefale til andre.